Værsgo, du har fået grisetår nu. God dag, der var det ens, og i dag er det tid til at i dag er det endnu en gang tid til at gå ind game i LEGO Worlds. Hvorfor jeg siger igen, er fordi, at for nogle år siden, der spillede jeg LEGO Worlds, hvor det dengang var i beta, test, ikke færdigudviklet version. Den endelige version er så endelig udkommet, eller det var den godt nok for sådan pænt lang tid siden, faktisk. Jeg elsker at spille LEGO-spil, fordi jeg er en rimelig stor fan af LEGO. Og især LEGO Worlds, hvor du kan bygge hvad som helst, hvad du vil. Det blander ligesom Minecraft og LEGO. To ting, hvor den ene ting kan jeg rigtig godt lide, at den anden ting tænker ikke så meget at eksistere. Men den er der, og det skal vi alle sammen leve med. Åh gud. Der er en komet. Så spillet startede med, at der er en komet, der smadrede mit rumskib. Åh gud. Nej, det er mit rumskib! Det er godt nok en dramatisk intro, at LEGO-spil er værre. Jeg er død nær, og nu rammer jeg mod den her firkantede planet. Skal jeg være kvinde, eller skal jeg være beskikket mand? Jeg er en mand. Jeg er en mand. Jeg kan være en meget behåret mand. Okay, men jeg er en meget behåret mand. Skal vi ikke bare sige det? Whee! Oh. Piratlejepladsen. Åh, den der stemme der. Opdagelsesværktøjet. Så har opdagelsesværktøjet også en praktisk slettefunktion. Ham der stemme, der sådan forklarer, hvordan man gør tingene, han lyder nogle gange lidt halvcreepy. Jeg føler, jeg skal have et bad, efter jeg lyttede på ham. Vask al skammen væk. Så nu kan jeg opdage ting. Jeg optager den der. Jeg optager den der. Mo! Lad mig opdage dig! Så nu kan jeg lave... Nu kan jeg lave Mo'er! Yeah! Jeg kommer til at crashe det her spil inden længe. Frygt min Mo... mit Mo-pistol. Så her skal jeg have 3 guldklodser for at kunne komme videre med mit rumskib. Og de guldklodser, dem kan man se, de er sådan lidt hister her på mappen. Så lad os, der er en her for eksempel. Ud, gris! Ja! Jeg opdagede en gris. Kaptajn vil have piratklokketårn bygget, men jeg kan ikke nå kisten med planerne åben. Kan du hjælpe? Det kan jeg da vel. Kan jeg ikke slette grisen? Jo. Det er en måde simpelthen at dræbe en gris på. Du sletter den bare fra eksistensen, virkelig. Jeg håber ikke, det var hendes kæledyr, fordi jeg skylder dig en ny gris. Den køber jeg lige. Har jeg råd til det? Nej, men det har jeg ikke. Jeg har ikke råd til en gris! Nej! Oh. Så nu kan jeg bygge klokketårnet. Hvor vil du have det? Bare her. Bum. Det var da meget nemt. Nu har jeg råd til en... Ja! Grisebasse! Yeah! Jeg tog en af dine grise, du får 5 igennem. Det er en god handel, synes jeg. Værsgo, du har fået grisetår nu. Sådan der, værsgo. Nu... Jeg har gjort dit tår mere værdifuldt. Det er fuld af bacon nu. Værsgo, det er dit ansvar nu. Jeg skal videre på mit eventyr. Dame, jeg tror, din grise er i gang med... Begå selvmord. Grisebasse, ikke gør det! Du har masser at leve for! Din kylling også! Kvinde, du er dårlig til at tage dig din dyr, jeg siger det bare. Hvor blev grisen af? Jeg tror legit lige, hendes gris slog sig selv ihjel. Jeg skylder dig en gris. Nogle griser og kyllinger er, hvad vi har brug for her. Er det forstået? Din dyr slår sig selv ihjel! Jeg tror sgu da gerne, du har brug... Ja, okay, hun har brug for flere gris. Hendes grise bliver ved med at drukne sig selv. Og så nu er det så åbenbart op til mig at skaffe nye kyllinger. Og dem har jeg ikke råd til. Ej, jeg er ude til grise, men jeg tør altså ikke slippe løs endnu i tilfælde, at de skulle alle sammen slå sig selv ihjel, inden jeg er færdig. Det fremler bare med grise over det hele. Og jeg kan... Mens... Og jeg kan... Yay! En verden af muligheder. Simpelthen. Kom så, grisebasse. Ja, vi skal ud og skaffe mønter. Kylling, har jeg ikke råd til kyllinger nu? Sådan der, jo, men sanden. Bare rolig, kvinde, jeg er ankommet med dine kyllinger. Hvis jeg ellers jeg kan komme indenfor. 4, 5, sådan der. Og så er det grisene, fordi når jeg er dem, er der ikke nok af her omkring. 1, 2, 3. Ups. Pas godt på din gris. Mind dem om, at der er masser i livet at leve for. Har man nogensinde hørt om en deprimeret gris? Det må jeg sgu nok sige. Så er det herover et eller andet pirat-tam-tam. Jeg har brug for en pirat-trone for at få dette skib til at være lidt mere hjemligt. Det er så åbenbart på den anden side af verden, jeg skal skaffe den. Fair nok. Jeg gider ikke gå derhen. Jeg skaffer mig din gris. Jeg har jo selvfølgelig mine egne transportmidler. Sådan der. Gris, nej, kom tilbage her. Grisebasse.
Nej, kom. Lad mig ride på dig. Kom tilbage. Edder, du skal ikke drukne dig selv. Alle de her fucking deprimerede gris. Sådan der. Og så er afsted over på... Ja, til lige herhen. Gris, det var det. Gå ud og drukne dig selv. Nå. Sådan der. Og nu kan vi skøre ride på grisen tilbage igen. Nej, gris, kom her. Jeg skal ride på dig. Hvad så er det? Grisen bor. Og så vil du have en trone. Hvad så er det? Okay, det var tre guldklodser. Okay, jamen hvordan? Nå. Og jeg kan godt lide, at der er et toilet om bagved. Det er det eneste, jeg valgte at pakke i mit rumskib. Det er simpelthen toilettet. Jamen, når man skal, så skal man. Indsamle flere guldklodser, så du kan rejse endnu længere til større verdener med flere økosystemer og et væld af nye opdagelser. Forhistorisk far. Nå, nej, det blev en blød landing alligevel. Forhistoriske far. Ja, gud. Så hvad ved dig, det er? Hunden fast, du redder mig, give dette. Okay, så med den her, der kan jeg... Okay. Så jeg kan fjerne... Vi fjerner det hele, whatever. Kan jeg ikke... Jeg kan gøre den større. Og så kan jeg... Okay. Sådan her. Nej, kan jeg ikke bare sådan få ham ned til hende, i stedet for at jeg får hende op til ham? Er det ikke meget nemmere? Sådan her. Formen afhænger kun af dine personlige præferencer. Og så må du selv finde ud af, hvordan du får hende op derfra. Så kan jeg også hæve og sænke jorden. Så jeg kan lave en... nu får jeg dem begge to til at sidde fast. Værsgo, jeg bygger lige et tårn. Det er en af dem, der sidder fast. Jeg tror, vent, de begge to sidder fast. Det var min gave til jer. Nu gav jeg mig en guldklods, så får jeg den. Værsgo. Nå, hvad laver den næste? Men lad mig give det. Jeg skal få hende her ned derfra. Eller ham her derop. Jeg er god til at teleportere mennesker højere op, end de burde være, så jeg tror ikke, jeg kan klare det her. Hunden fast, du redder mig. Giv dette. Ja, vi har hørt den en gang. Så vi skal sænke hende deroppe. Okay. Kan vi ikke bare slette hele bjerget? Prøv at se, sådan. Nej, vent. Jo, nej. Vent. Jeg mangler lige toppen. Okay, men vi gør lidt det samme som før. Værsgo. Det er nemt, det her. Og jeg tjener gode penge på det. Prøv at se. 29.000 for at hjælpe nogle hulemennesker. Hvor får de overhovedet alle de penge fra? Jeg tror ikke, jeg behøver at redde ham her. Han sidder fint dernede i hullet. Jeg skal give ham noget selskab i stedet for. Hvad har jeg? Jeg har faktisk en hulekvinde. Skal vi ikke bare give ham nogle hulekvinder dernede, og så må hun lidt overleve med det? Prøv at se. Nu får han rigeligt med selskab. Der er folk, der lever et åbent forhold, og det skal man altså ikke dømme dem for. Prøv at se. Gud. Men hvad sker der nu? Slåsser de alle sammen med hinanden nu? Eller er det mig, de er ude efter? Jeg tror, det er mig, de er ude efter. Hvad har jeg nu gjort? Hvad, jeg har givet jer mænd? Eller mand, jeg har givet jer en mand. Kvinde, jeg tror, din mand savner dig. Lad mig lige få dig ned til ham. Sådan her. Og så kan vi skubbe med hende? Ja, det kan vi. Så skubber vi lige derned. Ned i hullet. Ned i hullet. Ned i hullet. Sådan der. Yay! Nu kommer hun ned og ser alle de andre kvinder, der er. Han har noget at skulle forklare. Skal vi rejse videre til næste verden? Det kan vi... Ja, det kan vi godt gøre. Hvad vil vi se frem til her? Slikkonstruktionsskrump... Whatever. Okay. Så vidt jeg ved, så er det en verden lavet af slik, og den er virkelig kreativt lavet. Alting er lyserød. Det er nok min yndlingsverden, tror jeg. Jeg er en mand. Ja, det er her. Slik konstruktionskrumspring. Okay, det er sådan, det udtales. Fair nok. Den verden ser lækker ud. Is, kager og honningkagehuse. Lækkert. Gå venligst ud af mit øre med den der stemme der. Lækkert. Der er simpelthen non-stop sukkersyge kørende på den her verden. Og slanger åbenbart. Sukkersyge slanger. Det er da kreativt. Maleværktøjet. Med maleværktøjet kan du ændre farven på alt i hele verden. Så kan man male byen rød, bogstaveligt talt. Så nu kan jeg simpelthen... Nu kan jeg farvelægge, hvad end jeg vil. Nissel. Jeg ser, om vi kan farvelægge nogen. Ham med for eksempel, hvad vil du? Her honning kan jeg vil have endnu et hus som dette. Kender du en måde at lave en kopi på? Ikke rigtigt, men jeg kan male det blot for dig. Nej, se engang. Han lige bedt mig om at kopiere hele hans hus, og nu maler det bare blot i stedet for. Han står der med sin tænkeboble. Og jeg vil hellere have, at du skulle lave en kopi. Hvad? Det er det, der er meget federe. Du er ligesom bjørn i det blå hus. Du er bare en mand med en hjelm. Mand med hjelm i det blå hus. Hver lørdag klokken 7. Hvad har vi der så farver? Sort.
Ah, så det er det, så det er den mørke del af slikbyen. Det er Lakridsgaden. Lakridsen er simpelthen en plage, der spreder sig. Åh oh, nej, pas på, Lakridsen kommer! Ah, nå no, nej, ikke det blå hus! Prøv at se min lille band dernede. Der bare brrrr. Jeg tænkte på, at hvis jeg kopierer det der hus nu, vil den anden person så være glad for det? Fordi vedkommende så på det her slikhus, og så tænkte, hey, det er egentlig meget sødt, men nu er det sådan sort og blåt. Det ligner overhovedet ikke slik længere i hvert fald. Se engang, hvilken positiv energi man får af det hele. Og så med de her arbejdsmænd, det ligner sådan et sted, der er blevet ramt af en olieskade eller sådan noget. Ring ind nu og donere for at hjælpe os imod måger, der er dækket til af olie. De kan dog stadig flyve, som du kan se. Lækkert. Nå, men anyway, jeg tror egentlig bare, jeg vil stoppe denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Så det er egentlig lidt sjovt at træde lidt tilbage igen i den her Lego Worlds-verden. Hvis I gerne vil se en part 2, så husk at like den her video, så jeg kan se, om I kunne lide den eller ej. Og så må vi se, om vi også får malet den anden halvdel af verden. Skriv ned under, hvilken farve den skal være i. Så håber I kunne lide denne video. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi altså igen i den næste gang. Magnus. Lækkert.